hoppe, finder let, klæt, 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 store i en duet. Rundt og rundt, hvor er det fedt! Når vi fører 3 mod 1 til Frosty Frog. Jamen, alle dem i hånden. Alle 12 nye sjove Frosty Frogs, blandt alle de andre spændende kinderoverraskelser, der venter på, at netop du skal finde dem. Du finder os kun igen. Der finder du os. Hver tredje ung i Danmark uddannes på teknisk skole. 200 uddannelser, skabt i samspil med dansk erhvervsliv. Et teknisk gymnasium og videregående tekniske uddannelser på højt internationalt plan. Teknisk skole. Det er dit liv. Brug det. Spins. Den gode smag har taget en drejning. Kost med det hele skal have Petersen have. Salaten er så trist og har en kedelig smag. Petersen vil ikke spises af med sådan en. Han vil have lækre salater fra Gråsten. Nu kommer Bamseline med et helt nyt skyllemiddel, som gør alt dit tøj blødt og friskt, og som også skåner din hud. Ny Bamseline, blid og blød, er mild, ren og hvid med mild parfume. Blandt andet derfor er den blid, selv mod sart hud. Ny Bamseline, blid og blød. Har du nogensinde prøvet at kigge nærmere på Nutella? I hver eneste glas er der masser og masser af solmodne hasselnødder og dejlig nærende mælk. Nutella er lavet af naturens bedste råvarer, helt uden farvestoffer og konserveringsmidler. Og sådan skal et rigtigt smørpålæg til morgenbrødet smage. Nutella. Kvalitet og bare. Hvad i alverden? Er du også gået over til Koranen? Det ved jeg ikke. Jeg har fået hukommelsestab. Hvad er der sket? Det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, hvem jeg selv er. Kan du huske, hvem jeg er? Ja, du minder om hende der, Nana Moscori. Nej, det er ikke mig. Squash! Ja, det er det eneste, jeg kan huske. Jeg kan huske, at jeg skulle have nogle af de der Tuborg squash. Du sagde det jo rigtigt. Hvad for noget? Ja, du sagde ikke skulle have... Jamen, det hedder da også squash. 4 halsen og så squash. Du må have fået det gule snit, mand. Hvor mange squash skal du have? Det kan jeg ikke huske. Jeg skal læse lektier hver dag, siger min lærer. Jeg skal børste tænder hver dag, siger min tandlæge. Men der er ingen, der behøver at fortælle mig, at jeg skal bruge Clearasilvask hver dag. Hver dag dækkes porerne til med fedt, og der dannes flere og flere bakterier. Men Clearasilvask rengør i dybden og hjælper med at forebygge urenheder. Så jeg føler mig okay hver dag. Clearasilvask hver dag hjælper med at holde urenheder væk. Du kan også bruge Clearasil tonic, for den forebygger urenheder lige så godt. Clearasil tonic hver dag hjælper med at holde urenheder væk.